så han lærer det, må han altså ikke. Eller han skal springe, ikke? Og så får han en gang til, hvis han stopper. Det hjælper faktisk ret meget. Ja. I hvert fald i længden, synes jeg. Men jeg slår så aldrig hårdt. Og han får aldrig mere end en for fejlen, han laver. Max på et spring. Det er, hvis han har tøvet først, og han så får en, og han så alligevel stopper, så får han en til, ikke? Ja. Men så han kun får for den fejl, han har lavet. Og ikke andet. Jeg kan ikke lide det der med at slå hesten for meget. Og jeg kan heller ikke lide det der med afstraffelse. Ja. Det er også dyrene. Så bliver de også de bedste dyr, man nogensinde kan. Præcis. Jeg skal selvfølgelig vide, hvad den skal gøre og sådan noget. Men man skal ikke bare begynde at sidde og tæske løs på den, jo. Det er bare synd. Og den forstår det jo ikke. Nej. Den forstår det jo godt, hvis den stopper op, og den så får en. Strips, der ligger derinde. Altså den forstår godt lige når den laver fejlen, så hvis den får en, forstår den det jo. Men hvis den får 3 træk eller sådan noget, så er det jo bare... Hvad fanden har jeg gjort? Jamen præcis. Den mister det jo med det samme. Og mister den tilliden. Nå jo, man kan også se det på sig selv. Hvis du nu fik tæsk hele tiden, vil du så... Til sidst, så vil du heller ikke gøre, hvad der bliver sagt, du? Overhovedet ikke. Eller man er i hvert fald ikke glad. Det kommer selvfølgelig an på, hvor bange man er. Men Ja. man er jo ikke glad. Overhovedet ikke. Og så kan man jo ikke. Gider ikke gå ind, før hun springer. Så har hun bare sagt på mærkelig vis. Var det gået i stykker. På mærkelig vis. Har hun haft fart på hende? Hun har fart på hende. Ellen? Ja. Hun havde, jeg tror hun havde Rocky før, fik jeg ikke sikker. Skal man sidde ned, når det indvendige ben eller det udvendige ben er nede? Eller tilbage? Vi sidder ned, når udvendige ben er tilbage. Udvendigt. Okay. Det er helt underligt at tænke på det. Jeg plejer bare at gøre det. Hedder du ikke forkert diagonal nu? Nej, det er udvendige ben. Ja, jeg synes også, det er så forkert. Ja. Jeg tænkte, det har hun helt styr på. Nu rider du rigtigt. Jeg plejer faktisk ikke at skifte diagonal med at sætte mig ned. Jeg står oppe i bøjlerne i stedet for. Men det er fordi, jeg har en fuldblod, den bliver så hissig. Okay. Hun er rigtig fin. Det er rigtig eksemplarisk i dag. Ja. Det er godt, når jeg har. Ja. Det kan også være en satan. Katrine, vidste du egentlig godt, at jeg havde været staldpasser på Perle? Nej. Vidste du ikke det? Jeg var det en måned eller sådan noget. Men jeg kunne ikke rigtig lide hende. Så fik jeg Charming. Og så legede jeg hende. Jeg springer lige tønderne. Vent på mig! Vent på mig! Det er Prins begyndt på. Prins er begyndt på at lande i rigtig galop. Og jeg...
Men hun er en fin hest. Hun går meget bedre, end jeg havde troet. Den er super. Så skiftede hun. Hun chancerede. Kan godt. Ej, det vidste jeg slet ikke. Hvor ville jeg ønske, min hest kunne det. Nu gjorde hun det igen. Kan jo godt. Du skal bare lige... Hvor er du heldig. Ja, det var en dum afstand, det kan jeg godt. Bare sig til, hvis jeg står i vejen, ikke? Hvad springer du samme bane? Ja. Jeg stiller mig lidt anderledes den her gang. Er det? Jeg styrer bare til det der. Uha, nej. Kommer du igen? Gjorde du ikke kendt dig? Kan du korte hende mere? Det er svært, når jeg pakker på. Nå, det er selvfølgelig rigtigt nok. Det var også derfor, jeg skiftede over. Jo. Ja.
Hun springer lidt ligesom Cecilie med bare. Nu nåede jeg ikke at få det med. Nå ja. Der fik hun bagbenene lidt med sig. Nej! Nej, hun gjorde ikke. Jeg nåede ikke at få kameraet op. Du galopperede lige pludselig. Nej. Vi tager den op. Okidok. Ikke? Hun er ved at være træt. Derfor vi tager den om, mor. Hop. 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 Så filmer jeg også. Tror jeg ikke. Nej, det tror jeg ikke. Det var sgu da dumt, ja. Du er ellers tæt på. Dygtig. Det var flot. Nu fik jeg sgu det hele.